Pis nu. Pis nu. Jeg gider ikke. Pis nu. Det er bare sove. Kan ikke bare sove her. Nej, jo. Jeg er også bare lige hoppe i åen. Pis nu, Dennis. Jeg kan godt se, at de kan sætte 2 bare i græs. Dennis, må jeg se. Hvad sker skaden skidt? Altså, det er ikke andet end for sportskammer, at jeg er klar til at køre videre i morgen, altså, det er Ja. efter sådan en hviledag, altså, det er bare en transportetappe, altså, vi skal hjem fra byen af, og altså, det er jo bare en transportetappe. Der er tager den lidt for højt. Prøv lige, op med han. Ja. Det er hvad der sker, når man kører det er rigtigt, ja. Og bilerne, de sætter hårdt i tappe, altså. Det er feltet, ikke også? Der er en fransk rytter, der har punkteret, og bilen skal op foran, men... Det er ellers et par gode damecykler, vi har fundet os her, altså... Vi tager et nappet cyklen. Inden man giver 7 en... Altså, her ser man karbonstillet. 3 inden vi giver. LRG. Nummer 1. Karbonstillet er helt i orden, og... Vi kører ned på karbonstillet. Sabel, han ligger helt klar i front. Sabel, Cavendish helt ovenpå. Han er langt foran. Han holder lige her. Cavendish holder langt foran. Vi holder... kunne ikke ind til en båd der? Efter vi har fundet... Der er en båd. De interesserer rytterne meget mere. Meget mere. De gider ikke cykle mere. De gider simpelthen ikke cykle mere. De har meget mere travlt med en båd.